Ja, så kigger vi lidt på expressions i Factory Talk. Vi har allerede brugt det en lille smule i vores opsætning af alarm. Men her kigger vi lige lidt mere på det. Først så gennemgår jeg et dokument, som egentlig er lavet til, ikke machine edition, men site edition, så nogle af billederne kan se lidt anderledes ud, men funktionerne er det samme. Så springer vi lige over her. Den lægger jeg også ud, så I kan læse i den. Jeg har egentlig bare vist et oversigtsbillede af, når man går ind i sin expression editor, hvad vi har af muligheder for selve skrive expression her, for de forskellige funktioner op og tjekke syntaksen. Det kommer vi mere ind i. Jeg gennemgår det her, så laver jeg nogle eksempler over i Factory Talk bagefter. Så skriver vi det her. Følgende elementer kan bruges i opbygningen af en expression. Tags, selvfølgelig tags over for PLC'en, det kan også være nogen, man opretter direkte i HMI'en. Så står der her, tags, der indeholder punktum, eller starter med 0, skal omsluttes af de her tuborer. Så skal man altså huske, hvis man får en eller anden fejl i sin syntax, så kan den ikke rigtig finde ud af det, hvis det starter med 0, eller hvis der er punktum i. Konstante værdier skal noteres som følgende. Husk, hvis det er tekst, så skal der godstegn om. Så kan der bruges matematiske funktioner, relationer, logiske og bitwise operationer, og så nogle indbyggede funktioner, og if-then-else almindelig logik. Og den vælger man bare undervejs. De er her, if-then-else og så videre, logisk, relationer, aritmetik, bitwise og så videre. If-then-else, ganske simpelt. Her er bygget op. Starter med en if-sætning, og den her if-sætning, det statement, det kan jo indeholde hvad som helst. Det kan jo indeholde sammenligninger, det kan indeholde matematik osv. Men her siger den simpelthen, hvis statement 1 er sandt, så kører den over til value 1. Så siger den så, jamen, hvis ikke den, men statement 2, så er det value 2, og hvis ingen af dem, så er det value 3. Det er så sådan, det bygger op på den her måde. Man skal holde tungen lige i munden med hensyn til de her if-else, hvordan de hænger sammen. Især når der kommer flere if-else ind i if-else osv. Der kommer en hernede, der er lidt mere, eller bygget op lidt anderledes. Her siger vi, hvis statement 1, then, og så går den egentlig ind og kigger på et ny if. Og så kommer den ind til at køre ud på den her måde. Okay, den sidste else, den står hernede til sidst. Else value 3. Det der er her, det er, at en else, den knytter sig til den nærmeste if-sætning. Så her vi siger, if statement 1, then, og så siger den det her spørgsmål. Men hvis ikke den her if bliver godkendt, jamen så er det den else hernede, der hænger sammen med. Tit så bruger man det, at man rykker, når man har sagt if, jamen så rykker man ind. Så kan man bedre holde styr på, jamen hvad ligger under den if-sætning, og hvad hører sammen med. Så når den if-sætning står lige så langt inden som den else. Så hvis ikke statement 1 er sandt, så bliver det value 3. Hvis statement 1 er sandt, jamen så går vi over og spørger igen. Og man kan sige, under den her if, kunne vi have endnu flere if. Men vi kan sådan set blive ved med at bygge på. Man skal bare lige holde tungen lige i munden. Men vi prøver det med et praktisk eksempel. Så er det de logiske, som vi har det fra kombinatorik, af helt almindelige and, or og not. Herover er nogle eksempler. Hvis tag 1 er mindre end tag 2, der er også noget sammenligning. Og tag 1 er lige med 5. Jamen hvis det er sandt og det er sandt, så returnerer den et 1-tal. Så er det altså 1, så er det true signal. Og det samme med or og not, den vender. Det vil sige, at vi kan sige not tag, det kunne egentlig også bare være not et tag, om det var høj eller lav, jamen så vender vi spørgsmål, kan man sige. Negere det. Hvad kommer der til her?
Relationelle, jamen det er jo lige med forskellige fra mindre end større end, mindre end eller lige med, og større end eller lige med, så vi kan sammenligne værdier. Så er der almindelig aritmetik, matematik, hvor vi kan plus, minus, gange osv. Det kan vi gøre inde i tagget her. Ja, lavet nogle eksempler, hvor tag 1 er 5 og tag 2 er 7, hvor den viser tag 1 plus 2 giver 12, så videre, så videre, gange og dividere. Og så videre. Så der kan man bruge de her funktioner inden i det hele, kan sådan set mixes sammen. Bitwise, det er jo noget med at gå ind og tjekke på for eksempel et ord, enkelte bit og så videre, så videre, rykke dem til højre, til venstre og masked operationer og så videre. Der er eksempler her. Gå ind og kig på dem, hvis I synes, det er noget, I skal bruge. Bliv lidt klogere på dem. Så er der en masse functions. Cosinus, sinus, jamen, alle mulige matematiske funktioner. Der står lidt mere i manualen, kapitel 23, ellers ind i help-funktionen. Yes, så går vi over og prøver at lave noget. Her har vi bare det panel, vi kender. Den her slider er koblet på vores tanklevel. Der sker ikke meget. Nå, der kom den alligevel. Sådan der. Og vores lampe er koblet på vores en digital indgang. Så lyser der. Yes. Så kan vi begynde at lave bruge vores expression. Vi kan starte med nemme og så sige, jamen, den her lampe. Oh, skal vi højreklik. Properties. Nej, det er jo bare color. Animation color, sådan der. Jamen nu kigger vi bare på tag. Vi kunne også vælge at sige, jamen, vi vil godt sige, jamen, når tankniveauet er over 50 og knappen er trykket, så kunne vi gøre sådan her. Så siger vi expression, så siger vi if, og så finder vi vores tanklevel. Ok, if tanklevel større end 50, den 1, else 0. Oh. Så tjekker vi syntaksen. Den er valid. Vi prøver at sige OK. Apply. Close. Vi prøver at køre den. Så prøver vi at trække den her op til over 50. Bum. Så virker det. Vi kan lige prøve at tage og lave lidt mere. Så prøver vi at sige, hvis den er over 50, og vores startknap er trykket. Og så laver vi lige and expression. Oh, det var en fejl. Vi skal finde vores start tag. Det er den der. Altså hvis vores tankelevel over 50, og vores start er trykket. Den et. For vi kan da hoppe ud af den her. Det kan være, der skal nogle parenteser på. Vi tjekker lige. Det ser ud til at virke. Er man i tvivl, så er det altså god idé bare at putte parenteser om udtrykkene mellem and og over. Men vi prøver, om ikke det går. Close. Så prøver vi at køre den. Oh. Nu lyser den der hele tiden. Det fungerer ikke helt. Vi prøver lige at lave den om. Så går vi herind. Siger vi if.
så starter vi parentes. Sådan der, hvis den er større end 50. And. Startknappen er trykket. Den er else 0. Og vi siger, at den her and. Jeg ved ikke, om det skal være med stort. Det burde være godt nok. Men vi kan lige prøve at indsætte den bare. Sådan der. Og så tjekker vi lige valid. Apply. Og close. Så ser vi OK. Godt, nu er den i hvert fald rød. Så kører vi den op over 50. Skal ikke noget. Og så trykker jeg på knappen. Og så er den opfyldt. Yes. Sådan virker det. Så prøver vi lige lidt mere her. Vi prøver at sætte et tekstfelt ind. Sådan der. Connections. Så prøver vi at tage, her kan vi godt bare sætte tank level ind. Men vi kan også lave en expression. Så kan prøve at vi sige, at vi lader den med, at vi vil godt have det vist i tekst, hvor højt værdien er op på tank level. Så vi siger, if tank level er, der tager vi relationerne, mindre end eller lige med 10, then, og så skal vi skrive en tekst, så er vi 0 til 10%. Godt. Kopierer vi lige det her, for jeg ikke skal skrive det igen. Og så laver vi en, jamen hvis den så er over, så siger vi bare else if, altså hvis ikke det er den første, så er det måske else if, så er det måske den næste. Så tager vi det her, så siger vi mindre end eller lige med 20. Så skriver den 10-20%. Og nu gider jeg ikke gøre det hele vejen op. Så skriver jeg bare lige her, og hvis det ikke er nogen af de to, så skriver den så 20-100%. Sådan der, vi tjekker lige syntaksen, den er valid. Så har vi så lavet sådan, at når den kigger på tanklevel, når den er 0-10, så skal den skrive 0-10%, når den er 10-20, så skal den skrive 10-20, og når den er over 20, så skriver den bare mellem 20 og 100. Vi prøver også i OK at køre den her. Skal jeg snart være færdig, kan jeg se. Kører vi den herned. 0-10%, det passer. 10-20. Og det er over 20-100. Det fungerer altså. Vi kan lige vise en hurtig en mere, hvis vi lige kopierer den der. Og går ind og retter på den connections. Så i stedet for at vi viser tank level, så tager vi lige en expression på den. Så vi måske, i stedet for at vi ved at tank level det er 0-100, så kan vi sige 100 minus tank level. Jamen, så får vi egentlig trukket værdien fra og får vist den modsatte værdi. OK. Vi ser hvor meget. Her viser den tank level det er 1. Her er det måske vist hvor meget er der tilbage. Altså plads i tanken. Sådan set vise den nedtæller i stedet for en optæller. Sådan kan man lynhurtigt bruge sit expression. Hvis jeg lige er lidt hurtig igen her. Properties. Connection. Expression. Det er det, jeg sagde med før med at rykke ind. Hvis vi vil have, vi kunne godt sige, vælge at sige, jamen det her, det skal kun ske, if vores, hvis vores start er trykket. Hvis start er trykket, går vi ind og kigger på det her. Hvis ikke det er trykket, så skriver vi udkoblet. Sådan der. Så vil jeg altså kun se på det her, når den der er inde er trykket. Og ved at rykke det ind, så holder man lidt over.